tænkt at høre en sang. Den handler om dig, den gør, Gylling. Når jeg går alene, og alt så keder mig, så kan jeg faktisk finde på en dejlig lille leg. Det er mig og så min allerbedste ven, og ved I hvad? Jeg leger kok til hvert tilfælde. Der er noget jeg vil have. Er der noget jeg kan lide, så er det kyllingekaj. Og hvis du kommer forbi, får du kyllingekaj. Jeg har så mange venner, og de besøger mig. Både Laske og så Una, de er så gode til at lege. Men når vi så har leget, og de vil have noget mad, så ved jeg altså til hver tilfælde, hvad der gør dem glad. Er der noget de kan lide, så er det kyllingekaj. Og når de kommer forbi, vil de have kyllingekaj. Først så skal den koges, og benene pilles fra. Så tager man så lidt kaj, hvis man er så har. Så laver man en dejlig sovs og putter kødet i. Så skal man også have lidt ris, det kan jeg til hver tilfælde i. Jeg kan bedst lide lår, hvad med dig, Laske? Jeg kan bedst lide brystpamse. Det tænkte jeg nok, Laske. Du er nok en værre en, var, Laske. Der er også mange søde børn, der elsker min bedste ven. De siger, at de vil have ham igen og så igen. Han lærte deres bedste livret, det siger de til deres mor. Jeg kan til hvert tilfælde høre dem sige det højt i kor. Ja, min allerbedste ven. Er det ikke en dejlig melodi, var, Gylling? Ja, du er Gylling. Ved du hvad det er for en dag, der er på lørdag? Ja, der er det lørdag, der er Gylling. Ja, og ved du hvad man får på sådan en dag? Der får man lørdagskylling, man gør, Gylling. Næste uge, Laske, skal vi så ikke også have grillkyllinger? Og må jeg så godt spise med fingrene? Jeg får så dejlige fedtede fingre. Ja, Laske, kommer der hiver i ønskebenet, hva'? Ja. Gylling? Gylling? Hvad er det med dig, Gylling? Vågn op, Gylling. Gylling, hvad er det med dig? Gylling, nå, jeg ved det, jeg kan også lave noget suppe, jeg kan. Jeg leger kok til hvert tilfælde. Jeg leger kok. Gylling, ved du hvad? Kan du ikke selv fløjte, når vandet koger? La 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 la. Jeg leger kok.